Christiansen. Vinderen af den ene. Den er sangkul til alle de pæne unge, anstændige damer, kvinder og piger, der godt kan lide at gå i byen en onsdag, en torsdag, en fredag, en lørdag eller en søndag. Ja, jeg kan lide, når du spørger mig, om jeg tager honningkrukken ind og smører dig. Selvom du er lille, vil jeg aldrig forsvøre dig. Og jeg kan lide, at du sukker, når jeg rører dig. Tjek den effekt, som du har på min bambus. Din look i den er tight, ikke en lang bus. Alle mændene på klubben